Hej, vil du videregive verden til de kommende generationer? Verdenshistorien er for kort til skønmalerier om svineproduktion, hvis konventionelle gren for længst er kommet i lommen på storbanker og agrokemiske interesser. Så ryst posen med de gamle fossile og giftige brikker fra den petrokemiske verden og smid deres bagudskuende fornægtere ud af Folketinget. Smarte typer forklarer halve sandheder om oversøiske kødaktier, mens deres jakkesæt bliver syet under kummerlige forhold i Sydasien. Grådighedens lobbyister skider på dine håb, penge og fremtid, for så at sende pandemiregningen videre til sundhedsvæsenet. Opgradere kampen mod deres umodne tankegange. Sig farvel til fornægterne. Så stem på mig. Stem på Alternativet.